ramte mig bare lige i hovedet, da du stod og filmede på mig der. Klar? Okay, så er det mig! Jeg kan det fandme ikke, mand. Jo, du kan. Hvis jeg kan, så kan du også. Kom nu. Kom nu, Kasper. Nu skal jeg lige ud af buskagen. Han hedder det Søren Ryge. Sådan. Sådan. Det vi ser her er en tjeneste af Kokbylse. Også kendt som Værbusken. Det er meget kendt for sådan Vi ser her. Kom nu, du skal også op i hækken. Op i hækken med dig. Skal op i hækken? Sådan op i hækken. I believe in you. You believe in me. I believe in you. Jeg har lavet en hule. Jeg har en dag en hule. Har du for helvede, det gør ondt. Hvis du rammer mig. Give them the camera. Panserne. No, I got the camera. I got the power of the world. Look at that, that's a car. Look at that, that's a retard. Da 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 da. Hvor er det smukt. Dit ansigt, nydet, bliver virkelig belyst af mit gyldne skær. Jeg synes virkelig, at du har noget for dig selv, Matthew. Jeg synes virkelig, at dit ansigt er virkelig belyst af den dejlige verden af smut. Jeg filmer jer. Jeg filmer jer. I skal ikke løbe med mig! Det var fy for sådan. Der var lige en lygte på. No, I will kill you. I will rape your ass. Og så går jeg bare, damn. No, I'm gonna kill you. With my penis. With my penis. With my dirty penis. With my dirty penis.